Tadel er samlingspunktet, hvor vi mødes for at løse hinandens udfordringer og sammen skaber en bedre, sjovere og smukkere hverdag. Din organisation, forening, virksomhed eller dit projekt kan nu få jeres eget involveringsunivers på tadel.dk. En organisationsprofil udgør et samlingspunkt for involvering af f.eks. frivillige, medlemmer, elever, andre foreninger, alle der kan have interesse i jeres sag og arbejde. En organisationsprofil kan fungere som hovedindgang eller som et supplement til igangværende indsatser og projekter, hvor I ønsker at styrke inddragelsen af og samskabelsen med jeres omverden. Når du har oprettet en personlig profil, kan du oprette en organisationsprofil. Det er let at oprette en organisationsprofil på Tadel, og vi vil nu vise dig hvordan. Først skal du tilføje et profilbillede eller logo til din profil. Derefter kan du tilføje forskellige informationer omkring din forening. Her kan du også vælge at linke til en video, som vil blive vist på din organisationsprofil, og tilføje et link til jeres Facebook-side. Du skal nu tilføje et baggrundsbillede. Det kan fx være et, der fortæller noget om din organisation. Det kan også være en baggrundsfarve. Derefter skal du tilføje et coverbillede. Her kan du indsætte coverbillede, baggrundsbillede og profilbillede. Du kan tilføje flere administratorer til din organisationsprofil. Det kan fx være andre ansatte i din forening. Hvis du ønsker at gøre det let for andre at finde jeres organisationsprofil og involvere sig i jeres udfordringer, kan du tilføje en iframe på jeres hjemmeside. Det har Egedal Kommune for eksempel gjort, og deres profil er på den måde integreret i deres hjemmeside, så brugerne let kan finde den. Det er blevet lettere at gøre en forskel.